Hej. Hej. Jeg havde tænkt mig lige at finde ud af, om du skulle være med i den der Ramasjang-serie. Ja, men det kan du bare gøre. Og hvorfor kunne du godt tænke dig at være med? Jeg kunne godt tænke mig at være med, fordi jeg prøvede det før. Og jeg synes, det var skideskægt. Og så ville jeg så jeg det her, og så tænkte jeg, så kunne jeg prøve. Fordi at det ville være en stor mulighed for mig. Det kunne være sjovt. Ja, det kunne være rigtig sjovt. Du har været med i noget før, siger du? Ja. Hvad har du været med i? Jeg har været med i Rita, første sæson, afsnit 7. Jeg var med i klassen, og der var jeg dronningen. Og så har jeg lige været med til at indspille en film, der hedder En lang historie kort. Den kommer snart. Og der spiller jeg en af hovedpersonernes venners datter. Ja. Og der hedder jeg Esther, og jeg er datter til Bolette og Adam, som i virkeligheden er Dyra og Janus. Og det var rigtig, rigtig sjovt. Og det her bliver nok også rigtig sjovt. Fino. Hvor høj er du? 1,48. Hvor meget vejer du? 34 kilo. Godt. Så simpelt kan det gøres. Så sig farvel. Farvel.